Hej, Palle Bo her. For en del år siden, der tilbragte jeg meget tid med en telefon og tog tyk pis på folk rundt omkring i verden. Jeg har været ved at grave i arkiverne, og jeg tror faktisk, jeg har fundet dem alle sammen. Og du får dem her i den her podcast. En alle hverdag om morgenen, klar til at konsumere på vej til skole eller arbejde. Rigtig god fornøjelse. Ja, det er Bent. Ja, goddag, det er Niels Ove Friis. Jeg ringer, fordi du har min cykel. En gang til. Jeg ringer, fordi du har min cykel. Har jeg det? Du har min motorcykel. Jeg har netop været på en rejse. Jeg blev udstationeret i Bosnien i et halvt år. Ja. Og jeg er lige kommet hjem og glæder mig til at skulle tage en tur på min Yamaha og fandt ud af, at garagen var tom. Nå. Ham, Søren, som du har købt den af, ja. Det er min eks-svoger. Javel. Og storsvindler, vil jeg tilføje. Aha. Inden jeg tog afsted. Der blev vi uvenner, og da jeg så sagde, at jeg ville give ham et par på huden, så blev han skidesur og sagde, at det skulle jeg få betalt. Og det gjorde han altså ved at snuppe mine ekstra nøgler, som jeg har givet til min søster og sælge min cykel. Ja, så vi har et problem. Jeg vil gerne have min cykel igen. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg har, i forbindelse med, at jeg har købt den, der har jeg fået fra, nu kan jeg ikke huske, om det var Danske Bank, eller hvor jeg har fået registreringspapir, og hvor den var ubehæftet, osv. Ja, men storsvindler, skal jeg sige. Ja, vel. Han er skarp til det der. Aha. Han sidder inde i øjeblikket, i Horserød. Mm-hmm. Kan jeg komme og hente den her i eftermiddag? Nej, det kan du da ikke, sådan lige uden jo. Ja, det er min cykel. Jamen, jeg skal da sådan lige, jeg skal lige have tingene sådan det sat lidt på plads, jo. Jamen, altså, jeg skal ud og køre på den. Jeg skal på en tur til Norge, så jeg skal have min cykel. Ja, jeg vil ikke udlevere den sådan lige uden videre, jo. Vi kan begynde at snakke om noget med et par på huden igen. Fordi jeg vil have min cykel. Ja, ja. Det er en lidt pinlig situation, jo. Jeg forstår, det er Erhornsvej, du bor på. Ja. Jamen, jeg kommer i eftermiddag. Aha. Og jeg har jo stadigvæk min egen nøgle, så den triller jeg afsted fra der i eftermiddag. Jeg kan være der på to tiden. Mm-hmm. Jeg vil, ja. Men jeg skal da lige se, hvad jeg kan finde ud af, jo. Jeg sidder med en kopi af den, som han har kaldt slutseddel. Ja. Jamen, den er jo ikke... Den er jo lige til at rive over. Jeg vil, ja. Er der ingenting værd? Nej. Ja, det skal jeg lige have... Jeg skal lige have sat lidt skik på det her, jo. Ja. Det er den pinlige situation, jo. Ja. Højda. Jeg skal lige se, hvad jeg kan finde ud af en grusfart, jo. Nu skal du høre, Bent. Mit navn, det er Palle Bo. Det her, det er en telefonjoke, som Bo og tøserne har bedt mig om at lave. Du fylder snart 60 år. Hold da kæft, mand, du. Det her, det er simpelthen ved at... Det er jo lige ved at give hjerteslag, jo. Nå, nu er jeg klar. Nu er du klar? Nu er jeg klar, ja. Nu kan du, du kan møde op. Og skulle du komme kl. 14, så, så må vi tage kampen op, jo. Så tager vi kampen der. Det var dagens telefonjoke. Du skal ikke stoppe nu. Du skal ikke stoppe nu, for jeg skal lige sige noget til dig. Podcasten er delvis sponsoreret af Hotels25.dk. Det er en hjemmeside, der hjælper dig med at finde de skarpeste priser på hotelværelser rundt omkring i hele verden. Hotels25.dk. Ja, så må du godt trykke på stop. Jeg hedder Palle Bo. Vi ses lige pludselig.